Har du lyst til at løse andres problemer og gøre rent? Ah, det lyder måske ikke lige frem som det, du gider. Så vil Chibi-Robo til GameCube måske ændre din mening. I Chibi-Robo spiller du som en ca. 10 cm høj robot, kaldt Chibi-Robo. Din hovedopgave er at være til gavn i husholdning for familien Sandersen. Det viser sig dog hurtigt, at rengøring ikke er det eneste problem, familien har. Spillet starter med en fødselsdagsfest af familiens datter Jenny. Hun er en pige, der er socialt udfordret og klæder sig ud som en frø. Men det er ikke kun Jenny, der synes mærkelig. Mr. Sandersen er arbejdsløs og går op i en børneserie og tilhørende legetøj, som man bruger masser af penge på. Mrs. Sandersen stresser konstant over familiens økonomi og virker utilfreds med både mand og datter. Derfor er hun slet ikke begejstret for, da Jenny får en dyr fødselsdagsgave af sin far, dig. Efterhånden som du kommer længere i spillet, eskalerer situationen, og du står over for at skulle redde ægteskabet. Men ikke nok med det. Der er mange andre slags problemer i huset, som du skal være med til at afhjælpe. Hvorfor? Fordi dit mål, eller måske snarere din talsmand, Tellis, er at opnå førstepladsen i et ranking over alle chibi-robotter. For at gøre det, skal du samle happy points. Dem får du ved enten at samle skrald i huset, gøre rent, eller ved at hjælpe andre med deres mere eller mindre store problemer. Allerede den første nat, eller når familien Sandersen ikke er til stede, vil du opleve noget, der får mig til at tænke på Toy Story. Legetøjet kommer til live, og det bliver din opgave at løse deres problemer. Således skal du for eksempel hjælpe ham her, spillets Buzz Lightyear med navn Drake Redcrest. Eller hende her, der er forelsket i Drake. Eller du skal hjælpe disse to med at blive et par. Bare for at nævne nogle få eksempler. Endelig er der også en stor robot, en forgænger af dig selv, nede i kælderen. Han har en trist historie, som jeg synes, man selv skal opleve. Men det bliver et af dine store mål at få liv i ham igen, med konsekvenser for hele menneskeheden. Spillet byder altså på alt. Endda rumvæsner. Men nok om historien. Lad mig fortælle lidt om gameplay. Chibi-Robo kører på strøm for at kunne klare sine gøremål. Alt hvad du foretager dig, bruger af batteriens energi. Nogle ting kræver mere end andre, hvilket føles meget realistisk. Når du løber tør for strøm, skal du hurtigt finde en stikkontakt for at lade op igen. Når du har et vist antal happy points, vil du forbedre batterier, der holder længere. Samtidig med at du samler happy points, samler du også mular, som er spillets valuta. For dem kan du købe ekstra hjælperedskaber, som f.eks. en stige eller denne teleporter. Derudover finder du også adskillige andre ting, der vil gøre livet lettere for dig. For eksempel bliver Mr. Sandersens tandbørste til en skurebørste, eller en kop til beskyttelse mod fjender. Jeg kan ikke få mig til at sige noget dårligt om Chibi-Robo, og jeg synes, det er et spil, der har fået alt for lidt opmærksomhed. For selvom grafikken ikke er den bedste, så imponerer spillet med detaljer og ikke mindst masser af charme og en god historie. Chibi-Robo er et af de spil, hvor du plejer at tænke, okay, den her lille opgave, og så stopper jeg. Og så er der gået 2-3 timer. Det er et rigtig godt spil, og jeg synes, du skal holde øjnene åbne for det på loppemarkederne. Du vil ikke blive skuffet.